skal bare tage med ketchup. Siger jeg. Og så. Vi skal nok sidde oven i lidt forskellige ting, når vi skal have på en bord og en radio. I kan ikke køre med mig. Det kan ikke være der. Dem der store shots. Store ting. Er det med, at du har hopland? Ja, det er sådan en flot sving her foran. Det kan vi da ikke have. Det er lige været fedt. Ja, sneakers er det faktisk. Sneakers. Ja, hold nu lige op. Det kan man arve sig. Jeg tror, jeg skal Nicolaj, de har sådan en kælder klædeskab. Lige nu tror jeg det er stort. Hvordan skal man så se den? Er det bare der? Nej, det er på... Og nu er der sgu ikke mere batteri på. Det skal klappe i det der, eller hvad? Det er den der. Du er jo heller Kæk. Det er ganske almindeligt Marie. Så kører man lige sådan en skumfodus over. Og sparehullet der. Og så klasker jeg hjem på hvor. Ja. Det smelter helt. Det er ret ligeglad. Ej, det skal også helt. Der var godt ikke. Sankt Hans aften der. Klar? Nej, det så du ikke. Hun overfaldt Jeppe. Der havde Jeppe. Nej, Jakob får sådan en der. Og så... Jo, det sad på hund. Fik lidt på hund. Jeg kan godt sige, at Smilla, hun var smurt ind i smeltet skumfodus, og så kiksen. Der var klistret fast på siden af hund. Jeg har fundet ud af det med Jeppe. Så spillede kiksen af hund. Det er min, sagde Jakob, og så tog han den, og så tog jeg, så du skal lige pille alt det der hår af. Men den skulle tilbage. Du skal bare lige holde den. Hej Jakob. Kom ikke hen til at være større. Hvor jeg skal være, ved du ikke det? Hvornår skal jeg have det? Jakob,